Ja, yeah. Jeg ved ikke, hvor det er lysfører. Jeg håber, der er de der bokse igen, hvor der er en masse af dem. Ja. Yeah. Vi kom forbi til det på et andet tidspunkt. Det ser ikke så smadret ud, gør det? Det er med det der rundt om, ikke? Jo, lidt. Jo, den der fight, den er heller ikke ind i tiltet. Der kan man ikke bygge! Man kan ikke bygge en væg der! Det vidste jeg ikke. Det var en PlayStation-spiller. Ja, det var det også sikkert, men man kunne ikke, hvorfor kunne man ikke bygge en væg? Har du set Star Wars egentlig? Nej. Okay. Der har jeg heller ikke. Jeg vil spørge, hvor hun er fra, hende her. Hun ligner ikke sådan en Star Wars-type ting. Jeg tror, hun er en af rollerne i Star Wars. Ja, det er hun jo nok, men jeg synes bare, at hun ligner noget fra Star Wars. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det gør vi. Han er en Stormtrooper, den kender jeg. Det er ikke en, der var dum. Som de har været nødt til at... Det kan det godt være. Den eneste pige, jeg ved, der hedder i Star Wars, det er hende der Leia. Med hende der med de der mærkelige krøller ude i siden. Jamen, det er du. En dog. Jamen, den fik mig. Ej, du ligger i vejen. Quick look. Jamen, hvorfor er det så mange? Det er PlayStation, kan igen. Altså, kan vi komme ud af de her PlayStation? Altså, åh, helvede. Og se, jeg hørte, at lama, de hvis man ikke har nagt dem, så spawner de en rift. Oh. Så hvis man er ude i zonen og skal langt væk, og man spawner en lama, så kan det måske gøre worth. Så er det bedre at have lama, fordi der er ved healing i. Ja, det ved jeg godt. Men det er ikke sådan verdens undergang, hvis den dør, for så er man nødt til at komme. Jo, fordi sammen er ikke mat. Men det er stadigvæk, at man får en lille reward i forhold til før. Det er jo stadigvæk... Det er jo bedre. Hvilket andet i kisten, det var det eneste. Obi-Wan. Selvfølgelig en weakest game. Kan man med dem? Nej, det gør man ikke. Okay, ellers har de været pisse OB. Oh. Er det worth at smide? Fuck it. Det er jo nej. Du kan jo se... 30. Men den er uendelig skud. Er det cool number? Jo, men den er stadig uendelig skud. Vi kunne også lade den dø for at demonstrere. Nej. Nå, okay. Nej, det kunne vi ikke. Nå. 37 i hovedet, holy shit. Big damage. Nå. Kan jeg få nogle af matchene? Thank you. Nå, vi har en bounty den her vej. Så ringer jeg, hvor mange du fik. Hvor wow, dropper du bare 50 der? What? Skal det thank you. Men det gør jeg sgu da ikke. Jeg stoler der på mine teammates. Hvad er den ene? Om der er close. Så er den ved. 114 var med ham. Oh! Den gjorde meget damage. Jeg ramte det skud, der gjorde 150. Hvad er det sådan af mig? Rigtig folk, eller? Der er både lidt af hvert. Er det ikke bare slum? Nå, det er fordi du er SMG'er, men jo, det er... Jo, det er, jo, det er fordi du har spillet sin henchman med. Det er sådan en god mere. Jeg husker, som om den var dårligere. Så det var altid noget. What? Er det slum, du lød til? Det er fandme op ad bakke. Det er en, der er så inderst denne. Ja. Så er det ikke en, jeg skyder på. Nej, det... Hvorfor er hun så strong? Hvad? Hvorfor er det PlayStation-spiller? Vi spekter det igen også. Hun vil bare snipe. Så du... Ja, man kunne læse sådan her. Jeg tror, det er fedt, du controller, så det tiltrækker PlayStation-spiller. Ikke tag den. Sådan. Han ser en kiste, den er af. Sådan. Nice. Det er sikkert pisse lidt i opspawn, men altså... Trust Ellen, han er ikke bedre, hvad for end han har. Jeg vil gerne lide at få den. Ja, du kommer bare. Nej, han er også en eller hvad? Nej, han... Det tror jeg ikke. Nej. Complete a bounty from a stormtrooper. Okay, så der er stormtrooper og ting, men de sælger nok ikke noget, måske. Hvordan? Yes. Og herovre.
sker det over. Lige charge. Så bruger man heller ikke altid en skud på det her, det er kæft smart. Kan du lige have det her og det her, så får jeg break. Ej, de sælger kun... Wow, okay. De sælger dit... Cylon! Cylon, nej! Nej, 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 nej. Godt, det er ikke Dr. Sloan. Holy shit! Jamen, du er så toxic, faktisk. Hej, man altså. Jeg ramte med bouncy på. Jeg ramte ingenting. Og der er to derop, så. Der kommer en ny du. Jeg ruller armer alt. Først. Der er en inde i bokskønne. Han er meget low. Han er nok. Og punkt 2 strong. Åh, han er lysvær. Åh, nej. Han er inde. Hjælp. Okay. Så hvad fanden er det, der får fejl i det? 30. 25 på den ene. Han døde for at lade mig se. Jamen den anden, han sidder i bilen. Okay. For satan. Jeg vil lige spamme nogle andre. No, altså, what? Der er nogle andre. Jeg brænder ihjel her. Jeg brænder ihjel. Ja. Lov på de gamle lidt, nå. Oh, okay. Hvorfor Domino. Det PlayStation spiller igen? Det er så mange PlayStation spiller. Hvorfor kommer der så mange hold? Galt de laseret. Jeg vidste godt, at du var PlayStation spiller, inden de kom ind i fighten. Fordi hvis jeg gik fra 200 til 10 HP eller sådan noget, i løbet af meget godt tid. Altså, hvad er det næste? Jeg kommer fucking fly, eller hvad? Altså, nej, fly er jo slemme. Jeg synes, det er fedt, at der sker meget. Man så kan gå ind og spille arena, hvis man ikke har lyst til det så meget. Jeg synes, det er fedt. Som casual spiller, der er det nice. Ja, der er super bedre. Ej, der er sket mere. Hallo! Okay, lige nu går det ikke så godt. Men altså, der er sket mere i næsten to sæsoner på i chapter 3, end der hele chapter 2. Hallo! Kan du komme ind? Nej, det er i lobbyen. Prøv at lave en ny lobby. Den der vinde? Yep. Men der er 56 henne. Oh, easy win. Jeg er også sikker på, at hvis der ikke kommer over 80, så... Det er kun i arena. Jeg før startede i chapter 2, der startede vi et game med 20 mand. Jeg er ret sikker på, at vi tabte alligevel. Men... Eller nej, vand. Jeg kan ikke huske det. Kill rekord. Ululululu. Det vil ikke blive third party, lige så mange. Det er nice. Nej, men det er vel landet sikkert sådan 30 mennesker der, hvor vi er. Det er ikke utænkende. Pew. What does this gun say? Pew. Dragon hour, ja. Anden hour kom på dig. De begge på dig. Dragon 1. Han lå os. Nå, den ene. Nice. Nå, lysvær. Kæft af. Så god den her. Du er svær! Nice. Den anden er også dernede. Ja. Jeg hear him. Kom lige ned på mig. Kom lige ned. Mate, kom ned til mig. Tak. Så er det mig, der bliver kommet over, så hvad? Jamen det er ligesom, når du sender, begynder at skyde på de der NPC'er der. Så er det mig, der går ud over. Løb på den. Kom igen. Jeg fik da i hvert fald liv. Der er et dobbeltsløb. Oh, okay. Og de er blevet buffet, fordi i starten af sæsonen var der ikke noget. Nej, men det tænkte man, der skulle sløb på dem. Oj, titlet er blevet smadret. No mind. Er det det?
Ja. Ja, der er ikke meget... Jo, okay. Det kunne man bare ikke rigtig se. Man kunne ikke se det opfra. Ej, det... Men jeg vil mene, det var en del smadret i hvert fald. Jo, lidt. Ja. Vi gør det samme med Coney eventuelt. Han er ramt. Åh, tæt mig ind. Jeg lige... Ja, nej. Hvorfor når hun er finished, jeg ved? Okay, jeg kan godt se, man er måske lidt udsat. Men vil du godt noget rest? Trust? Tag den lige. Nej, den er grim. Nej. Nej. For det går ind til den. Hvorfor var det den her, der lige ligesom, den er pænere, den her? Den er blå. Okay, bare roligt. Okay, bare roligt. De kommer ind, og så... Cracker begge. Nå, der er ikke længere. Ja, jeg synes, der cracker åben. Prøv mig lige mini. Cracker igen. Åh, hej. Skal der en spille det? Det virker fedt. Han røg lige ned til mig. Det var så godt. Dagen, det går galt. Jeg tror aldrig, det går galt før, faktisk. Ej, jeg overhovedet ikke se. Alle kontroller. Det der... Jamen, jeg ramte det der, der gav 150 til sidst. Det er som om, det er godt. De andre ikke så meget. Men altså... Det er også været OP, hvis man ramte 150 hver gang. Så har de fandme været strong. Greb sammen på katten, gamer. Bare rolig, jeg rammer ham. Jeg rammer så meget. Det betyder, at det er to solos. Okay, men du er ikke først ham der, faktisk. Han har ham 30. Han har 19 fall damage. Jeg trust det, okay. Det er ikke galt. Nej, perfekt. Jeg gør dem low, du hopper ind. Yep, så fungerer den rigtig godt. Oh. Er det... Det er selvfølgelig mindre heldigt, det vil jeg da sige. Tak. No scoped, og... Kom ned. Dylan! Jamen altså. Han bruger sådan en heal ting. Kæft, den er god den her. Den rammer så meget. Jeg har ramt ham i hvert fald 200. I hvert fald 200. Ja, altså, det er nu. Det er på din beamer. Han er bare ved. Tag den! Yes! Jeg tror, det er første skud, jeg har ramt, mens den er glidet. Så der skal komme med 49 op i en, så kan vi godt vinde. Der kan vi godt, ja. Super. Og vi fik da okay med kills, trods at der ikke også er så mange. Jeg fik 5. Jeg fik 9. Ja, det var... Nej, jeg glemmer. Det er lidt jo. Ja, var det worth? Nej, det var nok et nej. Et over. Der er folk der. Nå. Nå, ja. Hæft, de er over foran. Holy shit. Load den en, nok den en. En mere. Med skulle nogle andre. Der kommer et hold mere nu. Nice. Der kommer et hold mere. Okay, så ryger jeg selvfølgelig ned. Yep. Fucking kunder også. Han er ikke engang, det er ikke engang hans skill. Der kommer et hold mere nu. Jeg tror, der er tre hold igen. Du var med i den samme første. Sorry. Firstly. Ja, det er fint, det er fint. Destroyed. Og så er det først. Og armor wall. Okay. Oh, okay. Altså, du kan også bare være bedre. Det er fint. Jeg tror bare, der kommer flere igennem. Godt, ikke så gå ind til dig, der. Det gør de. Fucking bøsse, man. Fuck, der var mange. Kom ned på mig. Kom der. Og det er PlayStation spiller. Nix. Nix. Jamen, hvorfor står du og kigger? Han har set, jeg kunne ikke nå om det, og så venter han bare. Han står vel bare og venter til, at du fik den. Åh, jeg tror, det er PlayStation. Det burde bare ikke være en fordel for PlayStation, ja. Nej, det er forfærdeligt at spille imod, altså, fordi de har bedre aim assist.
Har det der på PlayStation? Ja, de har det gamle for det der for chapter 2 sæson Mythic, altså. Nå. Ah, okay. Ej, jeg overvejer lidt, at man skal købe de her skin egentlig. De har så godt skin. Specielt med Jonesy. Hvis jeg kunne, kan vi godt gå ud op igen, hvis jeg lige kan købe de her skin her? Jo, så kan det være, at vi kommer ud af PlayStation. Ja. Hvad er det, I kigger på? Hvad er det så godt skin det her? Hvad mener du? Kigger på. Oh. Nej. Jeg kigger på. For helvede, Gud. Hvad? Det er så godt skin det her. Se, altså sådan her. Kæft, altså så er han er jo bare en superhelt nu. Nej. Jo. Så er jeg flot. Der er det godt at se sådan et spil, hvor man ikke kan få sådan en skil. Tænk, giv mig ting, for det er så nice. Ej, aha. Tak. Den kan mig sgu til våben. Tak. Siger ikke, at det ligner det, det står i EU, det her lige nu, men altså. Ja, okay, fair nok. Okay, det kan man også sige, yep. Det er altså. Lidt voldsomt eventuelt, men jo. Var det mærkelig timing, at det ser sådan ud? Ja. 150 på den ene. Fuck. 150 på sådan Street Fighter skin. Ja, man er sgu lidt fucked. Og sidder der og healer. Holy shit. Skal vi get? PlayStation. et liv. John Wick. Nej, han flækker mig. Ikke først. Det er med hende. Jamen altså, fucking PlayStation, og du dansker altså. Er det PlayStation igen? Nej, det er det ikke. Nej, men altså. Han cracked. Oh, sådan. Det var ikke mig, jeg fik. Nej, det var mig. Der er en her. Au, bag mig. Jeg er ikke lige. Skal du komme ned? Jeg skal. Jeg er bag mig. Jeg har den anden her. Først er lige. Så er ikke holdt. Jeg kan ikke det nu. Nu kommer der andet hold nu. Kommer næste hold. Læg! Og det er Xbox og PlayStation. Ej, det er... Ej, okay. I dag er ikke lige vores dag. Lad os sige sådan. Ej, det er... Åh, helvede. Hvad sker?